type for Tunesien. Nakamura er på bolden for Japan. Han når til sin venstre fod. Det bliver et mål! Et tydeligt ind for Japan. Ahmed. Ny afslutning. Den bliver reddet lige på målstregen. Ahmed, der når ud til stolpen. Og ikke på Lasse der. Til japanerne. Glimrende fremlægning, og det kan blive 3-0 for Japan. Det gør det. Junya Ito, der øger den japanske føring. Og efter anden løb også lukker den her landskamp. Og det er et smart spillet på første berøring i dybden og klinisk afsluttet af Ito. Det er bare VM-runde på VM-runde, og det kun er gruppespil. Ja, kan det måske blive 4-0? Ayase Ueda, der scorer for anden gang, og øger føringen til 4-0. Topscoreren i VM-kvalifikationen for japanerne, som også virkelig er ved at melde sig ind i den her VM-turnering. 2 kasser nu. La balle, on avait certaines choses à faire, on les a pas faites. Maintenant, il n'y a pas tout à jeter non plus. Il y a certaines choses